Nu er det endelig blevet sommer her i Tivoli Friheden. Eller i Danmark. Ja, vi har jo afholdt Sankt Hans Aften. Det var som det plejede at være. Lidt køligt, overskyet, men dog alligevel ganske festligt. Hvad betyder det? Det betyder, at det er sommer. Og så betyder det faktisk også, at Tivoli Friheden holder åben alle ugen 7 dage fra nu af. Og helt frem til medio august. Men hvad kan man så opleve? Jo, i denne her uge, der åbner vi ikke 11.30, men klokken 13. Og så kan man komme forbi, spise en is og hygge sig, og ellers blive underholdt. Og vi har faktisk flere ting på programmet. Det starter faktisk med, at Aarhus Produktionsskole er forbi hele ugen, i hvert fald til og med torsdag, med deres forestilling Snehvide. Den spiller nede på friluftsscenen, og når man har set den, ja, så kan man trække op i Pjerres Have og være tilskuer til familietrylleshowet. Og så kan man også blive siddende op i Pjerres Have. Og hvad så? Ja, så kommer Pjerret faktisk forbi. Så der er rigtig mange muligheder for her i hverdagen at lade sig underholde i Tivoli Friheden, og selvfølgelig vores forlystelser køre. Ja, så nærmer vi os fredag. Og det er, som sagt, en helt særlig fredag. Det er nemlig fed fredag. Og denne her gang, ja, så er The Ravenets, der går på scenen kl. 20. Og når man ligesom har festet igennem, og måske været til afterpartiet på Hermans, sovet godt og grundigt igennem, ja, så kan man kigge forbi lørdag, hvor der selvfølgelig er is, forlystelser og underholdning med Pjerret og familietrylleshow. Søndag, ja, den står altså mere i børnenes tegn. Og den står faktisk så meget i børnenes tegn, at de skal passe på. Fordi vi havde godt nok annonceret, at Elefantvask med Rebecca og Marie skulle komme forbi. Men de har desværre været nødt til at aflyse. I stedet for, ja, så har Sofie og hendes bedste grønne ven, Monster, valgt at lægge vejen forbi Tivoli Friheden. Og pas nu på, kære børn, for Monster er altid på jagt efter børn. Det er ikke så heldigt, men det kunne jo være, det lykkes denne gang. Så hvorfor ikke slå et smut forbi Tivoli Friheden? Der er i hvert fald masser af underholdning, masser af fest og farver og noget at glæde sig til. Vi ses!